Okay, så jeg vil starte med at forklare, hvad et binomialforsøg er. Og et binomialforsøg er et eksperiment, der bliver lavet n antal gange. Der kan enten være succes, som har sandsynligheden p, eller fiasko, som har sandsynligheden 1 minus p. Og et binomialforsøg er altså uafhængigt af hinanden. Før så er der jo to mulige udfald, enten succes eller fiasko, og når vi har værdierne for n og p, så er det så muligt at beregne sandsynligheden for at opnå et specifikt antal succeser mellem 0 og n ved hjælp af en formel. Og sandsynligheden for de antal succeser udgør så det, vi kalder binomialfordeling. Og hvis vi så lader antallet af succeser være repræsenteret ved den stokastiske variabel x, så kan vi så udlede sandsynligheden for præcist r succeser ved følgende formel. Så vi vil nu bevise et 95% konfidensinterval for en binomialfordeling, og det er det bevis, der står her. Og for en binomialfordeling, der ved vi, at det gælder, at middelværdien minus 2 gange spredningen, og middelværdien plus 2 gange spredningen. Og vi ved, at middelværdien finder vi ved n gange p hat som estimatet, og spredningen som er kvadratroden af n gange p hat gange 1 minus p hat. Og det kan vi så sætte ind i formen her. Så vi sætter middelværdien her, n gange p, og så 2 gange spredningen, som er det. Og det gør vi så både med plus og minus, plus og minus. Også fordi, at det er absolutte tal, så det gør vi til relative tal, og det gør vi ved at dividere med antalsparameteren n i alle led. Og det gør vi så her til at starte med, dividere med n og også her. Så kommer fortsættelsen herover fra, hvor det var blevet gjort til relative tal. Det vi starter med at gøre, det er, at vi bruger brøkregnereglen a plus b over c er det samme som a over c plus b over c. Det er altså den, vi bruger i den her, fordi vi dividerer med antalsparametre i hvert led, både på plus- og på minussiden. Derfor så får vi jo så følgende sætning, og for at vi kan ophæve den her parentes, jamen så bruger vi brøkregnereglen her. Kvadratroden af a over kvadratroden af c er det samme som, at man propper den ind under den samme kvadratrod, og det er altså det, der sker her. Og for det her udtryk til vores endelige resultat, så er det altså, at antalsparameteren her går ud med et af de her ender, og det samme herovre på plussiden, som så giver det her resultat.